den kropskloge, han kan godt lide at røre ved noget, når han skal lære det. Han kan godt lide at røre ved det. Han kan også godt lide at bevæge sig. Og hvad står der her? Han kan bevæge sig i rummet, og endelig så står der også, dramatisere det, man lærer. Hmm? Hvem af jer synes, I er kropskloge? Ved I hvad, så tror jeg lige, jeg vil tage den her også, fordi den handler lidt om den, jeg sagde en dag, der var klog til ord. Man kunne kalde det for at være ordklog. Hvad hedder den op på den her planche? Jeg kan se, at, at det, hvor man praktiserer det, vi gerne vil have, man praktiserer. Udover, altså, vi har ikke en fast metode, men det, hvor man sådan arbejder med de ting, som ligger i vores idégrundlag, der får man meget mere fat i det enkelte barn. Man gør det enkelte barn meget mere aktivt i forhold til sin læringsproces. Selv hos de små, synes jeg, at jeg oplever, at de er initiativrige, går i gang med forskellige opgaver helt af sig selv, og finder også efterhånden ud af, hvad er det for nogle materialer, de skal arbejde med, hvad passer dem. Så skal jeg spørge, er der nogen af jer andre, som skal fremlægge noget i dag? Carl Christian? Jeg vil gerne komme med en historie. Okay, det glæder vi os til at høre. Har vi du læse for os i dag? En side. Godt. Så hvordan kommer flere end skrubtudser sig? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke endnu. Det vil du undersøge i dag, hvad det er. Mm. Hvordan vil du gøre det? For at læse lidt på det. Vil du læse lidt på det? Mm. Har du en bog i vores kasse derovre med camouflage? Der, den står herovre. Det har jeg ikke. Det har du ikke. Skal vi prøve, om vi kan finde en i dag på biblioteket? Men jeg har en med i min taske. I din taske? Jamen, så henter du den. Hvordan finder man ud om hvor finder man ud om det her omkring rotter? Hvad vil du gøre, Amalie? Gå hen på biblioteket og finde en bog. Det kunne man gøre. Kunne man gøre andet, Christian? Man kunne også gå ind på internettet på Google og så søge efter rotter. På Google? Ja. Har du søgt på Google før? Ja. Ah, okay. Hvad gør du, Carl, hvis det var dig? Altså, jeg vil allerførst så lige at gå over i naturteknik, selvom det havde udstoppet rotter. At lære sig selv at lære betyder også, at jeg understøtter den naturlige nysgerrighed, som børnene er født med. Den undren, som de har haft med sig i de første 5-6 år af deres liv. Alt det, som de gerne ville undersøge, da de var 4 år, da de var 5 år, at vi kan sørge for i skolen at give mulighed for det. Skolen er ikke et sted, hvor der bliver givet svar, men skolen er et sted, hvor man kan stille spørgsmål og kan finde svar. Der er sammen med en læsemarker lige nu. Sætter jeg sammen med læsemarkeren? Snakker læsning. Der er masser af situationer, hvor det giver god mening, at alle 25 børn de er samlet, men der er bestemt også langt, langt flere, hvor det ikke giver mening, hvor der er nogle hold, der er sammen, eller nogen, der arbejder alene, hvis de virkelig skal rykke i forhold til deres egen læring. Men den gamle lærer, som formidleren, som præsten i kirken, hvor klassen sidder på rækker og glor hinanden i nakken, det jeg kalder for røv til bænk undervisning, den holder ikke med det. Det er slut. Så passer det til jeres læsehjerner. Hvad med den? Nu har vi lige snakket om rotter. Det var måske meget oplagt at tage det. Er det toeren? Ja, det er den serie. Vi skaber en ramme for børnene. Og i den der ramme, der kan så være noget, der hedder nogle skal-ting, og så er der noget, der hedder nogle kan-ting. Og skal-tingene forklarer vi børnene, hvorfor de er der, hvad er målet, og hvordan skal vi arbejde derhen, og så kan de have nogle forslag til, hvordan de bedst kan arbejde med det. Nogen vil gerne arbejde alene, og nogen vil gerne arbejde i marker, andre vil arbejde i grupper, og det er meget forskelligt, også alt afhængig af, hvad det er for en type læringssystem, man har med. Vi har alle sammen nogle forskellige måder, som er de optimale for os at lære på. Nogle af børnene kan godt lide, at der skal være meget ro omkring dem. Nogle af børnene kan sagtens klare, at der for eksempel er sådan lidt arbejdsuro i baggrunden. Andre vil gerne arbejde i lange stræk og fordybe sig, andre skal have sådan kørt op i nogle små bidder. Så det er meget individuelt. Fordi samtidig vil det jo være en krævende opgave at omstille os. Der er jo ikke noget sværere end at lave vaner og den slags ting om.
En engageret lærer er en, der laver meget gruppearbejde, meget projektorienteret arbejde, så man ikke bare sidder og skal høre på læreren inde i vores små klasselokaler. Men som hurtigt gør sådan, at man rykker ud, og der er meget diskussion i klassen, og ikke bare læreren, der står og fortæller. Altså sådan nogle timer skal der også til, men det er bare også vigtigt, at der er diskussioner og gruppearbejde og projektarbejde. Jeg synes, for 10 år siden, da jeg startede som folkeskolelærer, der var det altså meget, ikke kun, men meget tavleundervisning. Læreren op ved katedret, hvor det nu er meget kort tid, man egentlig underviser ved tavlen. Jeg plejer at rykke børnene ind i det største rum, vi har. Vi har mange rum nu, hvor ikke alle sidder ved et bord, og så gennemgår man nogle få ting på tavlen, og så er det ud at arbejde med de ting, der netop er blevet gennemgået i grupper. Så læreren er mere en konsulent, en vejleder, end jeg har været før. Not an ED, but still, you might say it's irregular. It's regular because there's an ED added to the word. For eksempel i engelsktimen, der sidder vi meget med stolene dernede og bordene klappet sammen og sådan noget. Der, vi prøver sådan meget at flytte bordene og sådan noget. Så på den måde, så bliver det ligesom lidt mere sådan fantasifuldt.